Så er vi kommet til det store tidspunkt. Og det er Valentins konkurrenceudtrækningen, lodtrækningen, hvad man nu har lyst til at kalde det. Det er helt op til en selv. Godt så. Lige på plads der. Nå, men prøv at høre her. Vi har haft 27 fantastiske mennesker, der er blevet udtrykket og nomineret og alt det der fancy noget til den her fantastiske konkurrence, hvor man kan vinde en total surprise valentinspræmie, som helt sikkert indeholder nogle kager. Det kan jeg godt røbe. Men vi har ikke rigtig kommet frem til en vinder endnu, og det er det, vi skal nu. Klokken nærmer sig 19, og det vil sige lige om lidt, når jeg begynder at rulle rundt i den her skål, så er klokken 19. Fantastisk. Jeg kigger lige ned i den, fordi der ligger 27 fantastiske kagevinder hernede, og en af dem vil gerne vinde en præmie, er jeg sikker på. Måske er der 27, der gerne vil, men der er i hvert fald en, der vinder. Godt så. Jeg prøver lige at rulle lidt rundt her. Den er sgu lidt. Der var en. Der kan se, der var en. Den er godt nok lille. Hvad er det for noget mærkeligt noget? Vinderen er Simon Pereira. Hvad er det? Det er mig. Hvorfor du hedder det Frost? Ja, men det er fordi papiret det er gist. Okay, du har simpelthen... Hvad? Jeg er den 28. deltager. Du skal sgu da ikke deltage, du har ikke svaret på nogle spørgsmål. Jeg har lavet usynlige svar, så derfor takker vi for, at I har været med i konkurrencen. Og Simon vinder og spiser alle kagerne. Simon spiser ikke nogen kager. Farvel, Simon. Godt så. Ud med Simon og videre. Og så prøver vi lige en gang til. Det var også ud med den. Godt, vi prøver seriøst den her gang en gang til. Og jeg prøver virkelig at finde frem til den person ud af de 27, der allerhelst vil vinde nogle helt dejlige ting at sige. Det er svært det her. Okay, spændingen er nu udløst. Det er denne her person, der vinder. Så spændingen er ikke helt udløst endnu. Okay, godt så. Hvem er det, der har vundet? Kan du sige det højt? Der står Jane Borg Peder Poulsen står der. Ja, der står Jane, der står ikke Jane. Jane Borg Poulsen. Det er fordi, det er lidt svært at se på kameraet, ikke? Ja, okay, men står du ikke så langt væk, vel? Nå, godt så. Udover det, fantastisk. Mange gange tillykke til dig, Jane. Hvor er det skønt. Du er også en relativt ny ven inde på Facebook. Vidunderligt. Dejligt. Tillykke. Men for at du får præmien, skal jeg lige have din adresse. Så jeg sidder og send den til mig på kage@iosine.dk. Altså kage@iosine.dk. Gør! Jeg er virkelig ked af det på alle jer andres vegne. Det er jeg vitterligt. Og derfor, og så også på grund af i går, der så jeg, at der var en del folk, der begyndte at skrive, at de ikke ville dele et link på grund af, at de ville vinde selv. Og nu måtte jeg godt holde min mund med, at folk skulle huske og ligesom gå ind og tjekke deres spørgsmål af og så videre. Og jeg vil sige sådan til jer, jeg har jo vitterligt ondt af jer. Det er rigtig, rigtig synd for jer. Og derfor så bliver jeg nødt til at vente 14 dage. 14 dage handler det om her. Og så starter vi en ny konkurrence. Fordi jeg synes, det er så godt at have konkurrencer. Jeg elsker konkurrencer. Jeg vinder dem sjældent selv. Og derfor synes jeg, det er meget, meget sjovere at lave dem til andre. Men så der er en chance igen. Allerede om 14 dage. Fantastisk. Tak for i dag. Og jeg håber, at I har en fantastisk valentinsaften alle sammen derude. Og tillykke til Jane!